Jeg kunne godt have lavet en 10 minutter lang video om, hvorfor det er fedt at arbejde i et scale-up, men Alexander har bedt os om at lave videoer på måske 2-3 minutter i stedet for. Så jeg har sådan kogt alle mine årsager ned til de 3 vigtigste årsager til, at jeg vil anbefale at arbejde i et scale-up. Og faktisk også en enkelt årsag til, at du måske ikke skal gøre det, hvilket kommer til sidst i videoen. Så den første årsag, det er, at når du arbejder i et scale-up, så er det typisk ikke nogen, der skal ud, for at du kan komme op i virksomheden. Og det her det er måske den største fordel ved det, fordi hvis du forestiller dig, at du arbejder i for eksempel et marketingteam, og der er en CMO i forvejen derinde, altså en marketingchef. Du kan være enormt dygtig, men det kan også være svært for dig at få lov til at tage den titel, hvis ikke den her CMO selv går ud af virksomheden eller bliver fyret eller et eller andet den stil på et tidspunkt. Hvis den CMO i øvrigt bare gør det godt, så sætter det sådan effektivt en stopklods for, hvor langt du kan komme op. Det etablerer en eller anden form for glasloft. Når du arbejder i scale-up, så er det kendetegnet ved, at den her pyramide, du sidder i, som kan være meget flad eller meget høj, men den pyramide, du uomtvisteligt sidder i, den bliver større. Så i stedet for, at du sidder i sådan faste rammer, hvor du kan komme op, fordi der er en eller anden over dig, så udvider pyramiden sig, hvilket giver plads til nye roller i stedet for. Og det betyder effektivt, dem der over dig skal ikke ud, for at du kan komme op, fordi der er brug for flere personer, der kommer op i virksomheden. Årsag nummer 2, det er, at hvis du kommer tidligt ind i et scale-up, så vil du meget nemt få mulighed for at få ledererfaring. Og det her det er sådan en ting, som nogen vil synes er fedt, og nogle andre måske ikke vil synes er fedt. Men hvis du er typen, der godt kunne tænke dig at lede et team med alt, hvad det involverer i forhold til planlægning, administration og HR, men også muligheden for at få den her erfaring, så tror jeg, du kommer hurtigere til at få den i et scale-up, end hvis du kommer ind i en etableret virksomhed. Igen fordi en etableret virksomhed måske allerede har en etableret funktion til alle de her ting. Hvor et scale-up, der lærer man det sådan lidt, som man går, så de personer, der kommer tidligt ind, også bare får nogle opgaver, som måske ligger lidt uden for det, som de havde regnet med at skulle lave fra starten af. Og det er faktisk også en god transition til årsag nummer 3, til at det kan være fedt. Det er sjovt. Fordi jo større en virksomhed du arbejder i, jo mere specialiseret stilling vil du typisk have. Hvis du arbejder som digital marketing manager, som er det nemme for os at referere til en kæmpe stor virksomhed, så vil du sandsynligvis gøre det med et enkelt område. Du sidder for eksempel kun med Google Ads, eller kun med Facebook Ads, eller kun med display. Men jo mindre af virksomheden er, du arbejder i, og jo hurtigere den vækster, jo mere er der brug for, at du kan tage flere forskellige opgaver. Så hvis du arbejder med marketing, vil du komme til at arbejde med enormt mange forskellige ting. I takt med, at virksomheden udvider sig, vil du komme ind på de ting også. Og det er bare sjovt at arbejde med. Men her i så ligger så også måske udfordringen. Så jeg sagde jo, at jeg vil komme med en årsag til, at du måske ikke skal gøre det. Hvis du ikke har lyst til at arbejde med alle mulige forskellige ting, hvis du egentlig godt kan lide tanken om, at du går på arbejde, og du ved, hvad det er, du skal lave, hvis du godt kan lide nogle enormt, faste rammer, det er meget etableret, det er stille og roligt, så kan et scale-up måske godt føles lidt hektisk. Fordi de scale-ups, jeg kender, både Obsidian her, men også alle mine venner ude i industrien, det der kendetegner dem, er, at virksomhederne vokser bare meget hurtigt, og når det sker, så ændrer tingene sig. Så hvis du måske er et sted i livet, hvor du tænker, jeg vil egentlig gerne have noget stabilitet og vide, hvad jeg skal lave de næste 2 år, så er det måske ikke det rigtige. Hvis du måske i stedet for er ung i starten af din karriere, og bare skal have maks fart, du skal være så dygtig som overhovedet muligt, og du skal virkelig bare fremad, så tror jeg, at scale-up kan være en genvej til at opnå det, og en bedre løsning end en meget etableret virksomhed måske. Så de tips håber jeg, at du kan bruge. Hvis du synes, at den her video var sjov, så kan du følge Obsidians karriereside på Facebook. Den hedder Obsidian Digital Careers. Så kan du se nogle flere videoer fra os, og jeg vil anbefale at gøre det samme med alle andre, du ser i den her serie i løbet af måneden. Tak fordi du så med.